Jeg hedder Brian, og jeg ejer Grøndals Gård, som I er på besøg på i dag. Og det er en økologisk mælkekvægsbedrift med 400 køer og 430 hektar. Køerne yder 11.200 kg mælk om året. I stallen der ligger de i sengebås med sand. Det er vi rigtig glade for, og det er de virkemidler, der er taget med som robusthedsfaktor. Når de ligger i sand, så har vi rigtig dejlige, sunde køer, som er rene. Vi har en høj yversundhed med ganske få yverbetændelser. Og ikke mindst, så giver det en rigtig god dyrevelfærd for køerne. Der er ikke nogen, der får trykninger, og de har let ved at rejse sig og komme ned og ligge igen. Så det giver nogle gode køer med få klovproblemer, få yversundhedsproblemer og høj velfærd. Vores gulvsystem er lavet på den måde, at vi har en skraber, der kører på toppen og skubber sand hen i en tværkanal for enden af stallen. Men der er også under midten af skrabegangen en lille drænkanal, som gør, at det tynde i løbet af dagen løber derned. Og fordi vi har det, så har vi tør gulv i mange timer og kan nøjes med at have skraberen til at køre 4 gange i døgnet. Noget af det, sandet også gør for vores køer, det er, at de holder længere tid. Og fordi de holder længere tid, så behøver vi ikke have så en udskiftningsprocent. Faktisk så nøjes vi de fleste år med en udskiftningsprocent mellem 20 og 25%.